Velkommen til TV Midtjylland. I dag er vi taget ud til en lille landsby, Idu, et stykke uden for Holstebro. Her møder vi Kai Bredholt, uddannet bådbygger, men har siden 1990 arbejdet som skuespiller, musiker og komponist på Odin Teatret, samt som instruktør af teaterforestillinger og kulturelle byttehandler, som inddrager lokale heste, traktorer, digter, kor, skoler, kirker og foreninger, bare for at nævne en smule. I 2016 der grundlagde han Landsbylaboratoriet og fungerer her som kunstnerisk leder, og det er primært Landsbylaboratoriet, vi skal snakke mere om i dag. For i en verden, hvor mange landsbyer desværre affolkes til fordel for storbyerne, så er nogle landsbyer, der kan knække koden til ikke bare at få folk til, men faktisk at skabe et blomstrende liv og en samlingskraft. Og her er Idu et stærkt forbillede, om det så er gennem sammenkomster, koncerter, fællesspisninger, en musikklub eller noget helt femte. Som sagt så er byttehandel central i Kajs virke, noget han igennem 30 år har arbejdet med i de fleste afkroge af verden sammen med Odin Teatret. Hvis vi kommer med en forestilling, så kan I synge for os, eller så kan I vise os, hvordan man jonglerer. Hvad man får ud af sådan en bytte, og hvorfor det også er relevant, når man skal have gang i lokalmiljøet, det får vi også snakket om i dag. Det er det andet afsnit, og du behøver ikke at se det første afsnit for at kunne følge med, men kan finde det på vores YouTube eller Facebook-kanal. Lad os sammen blive klogere på, hvad Landsbylaboratoriet handler om. Rigtig god fornøjelse. Men nu nævnte du, før vi gik på kamera, at I havde, var det 200, I havde til at sidde derinde? 150. Altså, det er også en genial måde at få folk til at se noget kulturelt, at de skal, ja, den der byttehandel, de skal komme med noget. Netop. Og det er jo det, der blev født fra Odin Teatret. Når vi spillede i de store byer, så siger som du selv sagde, ikke? Altså, de kommer ikke ned i teateret, det store teater, ned i byen, fordi det er det rød til. Fordi hvis du spiller i Brasilien, svarer det til at købe en teaterbillet for en del af befolkningen, er det som at købe en kop kaffe, men for en anden del af den samme befolkning, er det 3 dages arbejde. Ikke? Jo. Sådan er det. Mm. I de lande. Men nu kommer de så, men så laver vi så de byttehandler, hvor vi kommer ud til dem og siger, vi spiller ikke gratis, men vi spiller for jer. Og så kommer de, fordi de skal komme med noget. Det virker, og det gør også det der med, at de, at det er ikke sikkert, at det er ikke fordi, at de ikke plejer at se det, men de kommer, fordi de skal byde ind med noget. Mm. Det virker i en landsby, og kan være med til at sætte alt muligt i gang. Nu spurgte du også om det der med... om det så kun er at det der, nu der sådan, der lige startet. Er de virkelig startet? Nej, det må der være. Nej, det er bare det må være en lydprøve. Den øver. Ja, de øver. Der var der nogen, der klappede. Men at der er en meget driftig musikklub her, det er også nej, det er jo ikke sådan født af Landsbylaboratoriet, men det taler jo ind i hinanden, fordi man tør mere og mere. Fordi at man kan se, at det virker, og man kan se, okay, hvis jeg gør noget, så er der opbakning, man gider godt, hvis bare der er nogen, der gider at være kaptajner. Ja, i virkeligheden er det nok det, der holder mange tilbage i andre lokalsamfund, at jeg tør ikke sætte det her musik det op. Det fordi... bliver nok ikke. Det plejer ikke at blive til noget. Nej. Og der er det også godt at vide, så det håber vi jo også med det her, altså at få udbredt det. Altså, få udbredt det, fordi der er nogle greb, som er meget, meget vigtige, og som man ikke lige tænker over. Normalt, altså, vejfest virkede ikke, men når man så hører om det, så siger man, jamen hvorfor? Altså, lavede I det telt? Hvis I har jo den fedeste stald eller halmlade der, altså, det er jo federe, meget federe, 100 gange flottere derinde, og i stedet for et plastiktelt, og det blæste, og det var lidt koldt, og så, det der med at se mulighederne i det, der er der. Ikke at gøre, som vi plejer. Mm. Altså, det er meget det, ikke? At man bliver udfordret, og nysgerrigheden bliver vækket på en eller anden måde. Jo. Og så se... Og der er det genialt, det der med at sige, okay, hvis vi ikke har stedet, hvordan kunne vi så... Altså, hvor kunne vi så lave det? Altså, det er benspænd. Altså, det er de benspænd, der gør, at man finder nye muligheder, ikke? Helle havde ikke set det som en teater, så hun havde set det som en ridehal.
Men så fordi jeg sagde, vi kan jo, altså, halm er jo skide nemt. Altså, det koster jo ikke noget, jeg låner det af Niels Bjerg, ikke? Og så, og man ser godt på, det ser fedt ud, og man sidder, det er varmt, og man sidder godt på det, og, og så er det gratis, hvis du skal ikke investere, du skal ikke købe en masse stole, som synker ned i kurs. Altså, der er sådan mange ting. Man behøver ikke at tænke så stort, eller man behøver, nej, man må gerne tænke stort, men man behøver ikke at tænke så nej, så man kan godt tænke stort, men det er godt at tænke benspænd, at hvis det ikke virker, jamen, så er det den vej, du skal gå. Ja. Hvis der er noget, der siger, ah, det dur ikke. Mm. Og det bliver også mere organisk, det bliver mere ægte lokalt, at I gør det der, frem for et eller andet, tager ind til Holstebro Teater og ser noget der. Ja, jo. Jo, og så vil de jo heller ikke komme. Nej. Og det vil også være... men plus er løsningerne også meget mere... altså i min optik er meget mere interessante, hvis man giver sig selv mulighed for at ikke at gå den nemmeste, den hurtigste vej, ikke? Altså, prøv at tænk, hvordan kunne det... altså vi har... Hver andet år bygger vi Halm Colosseum, så laver vi Idun Biennalen. Det gør vi hver lige år, hver ulige år. Der laver vi så et landsbymøde, og det var fordi, jeg var kommet til at kalde det Biennalen, jeg synes, det lød flot. Sådan Idun Biennalen, det lød stort. Ja. Og så sagde jeg så til Eugenio, jeg har fundet på et skide godt navn, vi skal lave det, og så bygger vi hamkort, så kalder vi Idun Biennalen. Og så sagde Eugenio, at det er godt navn, flot navn. Men du kan ikke lave det hvert år. Jo, vi skal lave det hvert år. Ej, det kan du ikke. Jamen, det skal jeg. Ej, det kan du ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Nej, fordi... Biennale betyder hver andet år. Biannuale. Okay. Og det vidste jeg sgu da. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, det er biannuale hvert andet år. Ikke? Okay. Jeg sagde, nå, sikkert noget lort. Og så, det var noget værd noget. Og så kørte jeg så hjem, og så sad jeg lidt og skummede over det her. Det var ærgerligt. Jeg ville ikke kalde det festival. Det andet var sjovere. Men så fandt jeg ud af, okay, hver andet år laver vi noget andet. Og så laver vi et landsbymøde, hvor vi prøver at samle andre landsbyer, som har gjort noget. Og så deler vi de erfaringer. Og det første år lavede vi det, hvor de kom og fortalte, at der kom ind med en PowerPoint og viste det. De var egentlig meget sjovt, og så lavede vi walk and talk og flyttede rundt i byen. 2 talks hvert sted. 12 minutters talk, 12 minutters spørgsmål videre. Og så gik vi op i kirken. Og det virkede. Det virkede fantastisk, men der var sådan et eller andet, at det var alligevel kun ham, der kom, eller hende, der kom og fortalte om, det var jo kun... Det var jo kun hende, der var repræsenteret. Og de var ikke sikre på, at hun gik hjem og fortalte, eller han gik hjem og fortalte alt det, hun havde hørt den dag. Nej. Så anden gang, vi lavede det, så lavede vi, nej, de skal vise det. Altså, de skal vise det, og det er jo et benspænd. Hvordan kan du vise? Hvordan kan du vise, hvis du ikke må bruge PowerPoint, hvordan kan du vise det? Og så havde vi, for eksempel, så var der nogen, jeg havde mødt på Mors, som havde købt en færge. De havde købt Næssundfærgen. Ja. Fordi den var blevet nedlagt, og kommunen havde nedlagt den, og det var dødsstød for den landsby, fordi det eneste grund til at køre til Næs, Karby, ja. For at køre til Karby, var, hvis man skulle med Næssundfærgen. Så købte de Næssundfærgen, og så sagde jeg, den skal vi fortælle om, nu havde vi ikke råd til at smide den på en blokvogn, og så køre den herned, men så sagde vi til dem, så kunne I ikke lave... Hvis I nu lavede Næssundfærgen på sådan en trailer, og så byggede den noget, der mindede om den på en trailer, så kunne man køre den, fordi jeg havde tænkt, det kunne være flot i Helles Hal her, som I ser. Så kunne de komme kørende ind, og så fortælle om projektet ved at lave. Og så fandt de selv ud af, at de lavede en stor fotostat, og de så klistrede op på siden af en trailer. Og allerede der skulle man bruge, de skulle bruge en, der kunne lave fotostaten, de skulle bruge en trailer, de skulle bruge ham, der havde bilen. Så var allerede flere fra Karby involveret, fordi de skulle fortælle om Næssundfærgen. Men så havde de også lavet, så ringede de nogle dage inden og sagde, og nu har jeg taget lyden i reallyden af Næssundfærgen. Hvad mener du, Henrik? Jamen, jeg har taget, fordi det tager 8 minutter at sejle over. Og så jeg har optaget lyden fra, at den starter op og til den går ned i omdrejning, så man kan høre. Og så brugte han så det, der han fortalte om. Så den kom kørende ind, og så stod han op i traileren. Og nu kan I høre, nu nærmer vi os Fanshawen. Nu kan I høre, nu går den ned i opdrejninger. Så han havde lyden kørende ind over. Ikke? Og det var bare sådan, det var jo bøvlet, men det gav jo, for det første var det skide flot, fordi man var ikke i tvivl om, hvorfor var det sjovt at købe en færge. Fordi at der blev alle de der mennesker blev pludselig involveret i noget. Altså alle havde en aktie, som vi snakkede om, i det.
Og grunden til, at vi har sagt, lad os prøve at undgå PowerPoint, men prøv at vise det. Ja. Så blev det. Der var en anden, som var fantastisk, synes jeg, fordi det var sådan et ægtepar, som havde lavet de havde lavet galleri i en lade. Og de sagde, det kunne man lave i alle landsbyer. Og sige, jamen det er jo det er også meget sjovt, men var ikke sådan en idé, der sådan sparkede benene væk under os. Og man tænkte, det kunne man jo egentlig fortælle. Jamen find en lade og lave et galleri der. Men så sagde jeg til dem, nej, men kunne man... Jamen det skal vi også vise. Så det havde vi lagt op i gymnastiksalen, at de skulle fortælle om det. Så kom de der to gamle nisser og skulle fortælle. Så først så kom hun ind. Og så havde jeg sat kroge op i alle ribberne. Og så mens hun fortalte, hvorfor de havde fundet på det, så kom han, hendes mand, ind med en stak billeder. Og så gik han rundt til publikum og sagde, kan du ikke hjælpe mig med at hænge det op på den deroppe og den derovre? Og det billede, kan du ikke? Mens hun snakkede, ikke? Sådan stille og roligt. Så blev publikum sådan involveret, at du skal op på anden krog, og så måtte de, mens hun snakkede. Og så over til, så byttede de efter 8 minutter, så byttede de, og så kom hun ind med nogle skulpturer, og så skulle folk hjælpe med at stille de der op. Og da de var færdige med de der 16 minutter sang, så sagde man, nu der fanisering. Fordi så var gymnastiksagen i løbet af den talk blevet omdannet til det. Så du, hvordan det var, og alle, der havde været en masse hænder i det, og havde sagt, hvis du ikke havde hjulpet mig med at hænge det billede op, så havde det jo ikke hængt der. Og det var ligesom billedet på, hvorfor var det sjovt at lave et galleri i en landsby, i en lade. Og det var igen det der med, okay, hvis vi skal vise det, hvad sker der så? Og det er jo, synes jeg, er et veldig godt sådan tip til, som vi godt kunne tænke os at udbrede. For at sige, prøv nu at tænke, hvordan kan man gøre det lidt mere bøvlet, hvis I ikke har det, der er, hvordan kan I så lave det alligevel? Fordi så opstår der de der, som vi kalder skæve idéer, men som også tit er gode idéer, som både er sjovere at kigge på, men som også er meget mere inddragende, fordi der er brug for mange flere hænder. Ja. Og det er jo laboratorieviden, sådan, det gør vi. Fordi, hvor mange er med i landsbylaboratoriet? Det er hele Idum. Altså, de er alle sammen, så der... Ja, det er ikke kun dig eller Helle. Nej, der er 850 laboranter, fordi de er alle sammen med. Ja. De bliver alle sammen inddraget. Men det er ligesom os, der bestyrer og sparker tingene i gang hele tiden. Men det fede er jo så, efter nogle år, nu har vi været i gang siden 16, ikke? At der bliver ved med at komme, hvis der kommer hele tiden nogen og spørger, kunne man ikke det, og kunne du ikke det? Og så har vi haft politikere med, hvor de skulle komme sådan 30 politikere, som skulle være her i en time og 10 minutter. Og de skulle nå 3 foredrag, og de skulle også nå at spise, men de skulle også nå at se hele landsbyen. Hold en stop. Time og 10 minutter. Og så spørger de mig, kan du det, Kai? Ja, det går måske godt. Og så havde vi sådan en tanke om, at man kunne lave sådan nogle stande, som de kunne gå rundt til. Selv det kan man ikke. Altså, det når de jo ikke. Altså, hvis de både skal nå at spise og nå at høre 3 små foredrag på 10 minutter hver, så kan de ikke nå, fordi du kan ikke flytte en flok. Og så tænkte jeg bare sådan, med spøgelsestog, sådan ligesom, sådan når man kører spøgelsestog, så når du op og oplever en hel masse på 5 minutter, 4 minutter, ikke? Sådan en vogn, der kører igennem. Og så tænkte jeg, det skal være. Og så lavede vi, så stod de af, så havde jeg mobiliseret alle foreninger. Altså Petangforeningen, Kirkekoret, Latindanserne, håndboldklubben, Hestene, pigen, der spiller violin, Frilandsgrisen. Og så havde jeg bare lavet sådan en espalier, altså ligesom sådan en spøgelsestog, ikke? Ja. Og det tog 8 minutter at gå igennem det, og de så det, fordi billedet var så klart. Så de startede med at stå inde i skolegården. De der politikere, det var både folketingspolitikere, ministre, regionspolitikere og sexbomborgmestre, som skulle høre om landsbyen, men vi kunne ikke nå at fortælle, altså, for det ville der tid gå veldig hurtigt. Ja, ja. Så stod de af i skolegården, der var helt tom. Der var ikke nogen. Så kom der en hest ind, den der, stik an i den sort-hvide derovre. Så kom den ind, og så der sad en pige ovenpå, og så red hun op ad trappen. Og allerede der røg mobilerne jo op. Hold da, den hest, der går op ad en trappe, ikke? Begyndte de. Og så kom de op, så kom de forbi
10 sekunder efter, så op for en af trappen, så startede der et orkester. Det var vores Idum Trio, som spillede. Og så stod der nogle håndboldpiger og spillede. Så gik de forbi det, og så kom de op til flagstangen. Så stod kirkekoret og sang. Og så drejede de om hjørnet. Så var der nogle frilandskrise, så vi havde lavet en lille frilandskrise, hvor der sad en svinedrengen var på stylter, og der sad en pige med violin og spillede violin for frilandskrisen. Og så gik de videre, og så stod de og spillede petang, mens vores organist sad og spillede Haydn på klaveret til petangklubben. Og de gik sådan her, at de bare blev ført igennem. Mm. Så det gik lynhurtigt, men de forstod fuldstændig, hvad er der her. Så fik man løst den opgave, og på samme måde, altså man havde det benspænd, at det måtte ikke tage for lang tid. Og at man skulle lave nogle billeder, der var så let aflæselige, at de kunne uden forklaring. Vi behøvede ikke at forklare. Vi har frilandskrise, de har det rigtig godt, fordi vi spiller altid violin for dem, eller sådan. Altså, men, eller vi prioriterer, at de har det sjovt, eller... Kunne du ikke mærke, at det, at de gjorde det på den her måde, at det gjorde helt vildt? De synes, indtryk. Det var skidesjovt. Ja. Altså, de synes, det var helt vildt. Ja. Altså, fordi de synes, hold kæft, altså, de kunne slet ikke, og det blev hele tiden, så det var virkelig da. Og landsbyen synes også, det var fantastisk, fordi de kunne pludselig se, okay, altså det virker, fordi det bare er, der er sådan tænkt over. Og det var rent logistik, altså opgaven var, kan du få dem igennem på 10 minutter? Så ja, det kan jeg faktisk få dem igennem på 8 minutter, uden at de har mistet, de har forstået, hvad er det her? Ja, det var alt for snakken i dag. Vi fortsætter snakken med Kai næste uge, så tune endelig ind igen. Nu tager vi et smut ind til Holstebro, hvor vi skal møde Lone Kær Hein, sundhedsplejerske med 15 års erfaring med seksualundervisning. Noget, som vi skal komme nærmere i dag. Jeg lader min gode ven Jakob Lundby tage over herfra. God fornøjelse. Ja, vi sidder nu her på kondomeriet i Holstebro, som ligger simpelthen på strøget på hovedgaden i Holstebro by. Og vi er på besøg hos dig, Lone Kjær Hein. Ja. Du er sundhedsplejerske, og du er meget optaget af det her med seksuel dannelse. Det glæder vi rigtig meget til at høre mere om. Ja. Og er det ikke rigtig forstået, det er dig... Blandt andet dig, der er med til at sætte det her fantastiske sted op. Jo, det er rigtigt. Altså oprindeligt så åbnede kondomeriet i vores Center for Sundhed i 2018, for 4 år siden. Der var det et kommunalt tilbud, som så senere blev sparet væk. Og vi kunne godt fornemme, hvad vej det gik. Og de frivillige, der har været tilknyttet sammen med mig, som havde nogle timer ind i det, vi lavede en forening, en NGO, og så da mine timer forsvandt, og vi blev til en forening, jamen så har vi så søgt nogle paragraf 18-midler, og, som er sådan til socialt arbejde, og fondsmidler. Og i dag så har vi en butik, kondomeri, på vores ungdomsskole, vores Bro Ungdomsskole, og så har vi den her butik i gågaden i Holstebro, som egentlig er en pop-up kondomeri. Det var meningen, at vi skulle være her en uge. Nu har vi været her i 2 år. Og det er nogle butiksejere, der velvilligt og gratis har stillet butik til rådighed, fordi de synes, det var vigtigt, at der skete noget, som betød noget for de unge i Holstebro. Så det er vi jo rigtig glade og taknemmelige for. Og det er fedt, fordi så kan man komme ind fra gaden, når vi har åbent, fordi vi har alle sammen fuldtidsjob, de 20 frivillige, vi er. Bare komme ind og få en snak, købe nogle kondomer, få et gratis kondom, prøve en quiz, høre om, hvad tilbuddet der er, hvis man er LGBT'er, eller hvor man kan få hjælp, hvis man har forskellige udfordringer. Nogle kommer ind måske 4 gange, før de tør stille spørgsmål. Så det er også sådan et sted, hvor man sådan kan være tryg og lidt safe space. Vi har alle sammen tavshedspligt, så vi fortæller ikke nogen, at de har været, som vi siger, eller ikke de har været her i dag. Men det bliver sådan meget brugt i alle mulige aldre, og alle mulige mennesker kommer herind. Nogle gange kommer der en, og andre gange kommer der 50, når vi er åbent. Vi har lige haft open by night. Sidste fredag, der var der cirka 400 igennem. Og det var mest helt unge, helt ned til 5. og 6. klasse, som stod meget længe foran døren, og var i tvivl om, de turde gå ind. Og så var der en, der løb ind, og de skulle bare lige se et kondom, så løb de ud igen.
Og til sidst så var de inde og fik lavet nogle quizzer omkring pubertet og synes, at de havde haft en fest. Mm. Så vi er også sådan et trygt sted, man kan komme ind og få lavet sin mobiltelefon op og bare snakke med nogen på sådan en aften, hvor man måske ikke kan sidde en halv time i Matas. Og det er ikke kun et tilbud til unge mennesker, det her? Nej. Nej. Altså, der er ingen af os, som hvad skal man sige, er gynekologer eller eksperter på den måde. Vi har forskellige faglige baggrunde. Jeg er sundhedsplejerske. Der er flere, der er sygeplejersker. Der er en, der er dyrlæge, en er IT-konsulent, en er pædagogmedhjælper. Dem, der har lyst til at være med, fordi de synes, det er vigtigt, at der er nogen, der gør en forskel for seksuel sundhed i provinsen, som jeg plejer at sige. De har meldt sig og sagt, at vi vil gerne hjælpe med et eller andet. Og så er der en, der passer vores Instagram-siden, og så er det sådan lidt forskelligt, hvad man hjælper med. Vi har åbent i det omfang, vi har mulighed for det, cirka en gang om ugen, nogle gange mere og nogle gange mindre. Vi tager ud på efterskoler og laver events derude. Der er rigtig mange efterskoler, som kontakter os, og så hvis vi har mulighed for det, så kører vi ud på efterskolen, og så laver vi sådan nogle workshops, hvor eleverne går rundt til de her forskellige. Og så har vi taget nogle af vores varer med, så de kan købe kondomer, selvløsende, med smag og riller og dupper, og de kan købe plus håndjern, eller hvad vi har, sådan nogle for sjov ting. Og det, at vi har den butik med, det gør faktisk, at jeg synes, det er mega sjovt. Og vi har ikke nødvendigvis noget behov for at sælge noget, fordi at vi får jo ikke løn, og vi betaler ikke husleje. Så vores priser er heller ikke ret dyre, og vi skal ikke leve af det. Og det gør, at de synes, det er sjovt, vi kommer, fordi så skal de lige have et eller andet. Så er der nogle gange sådan helt efterskole, der er plyshåndhjerne, det griner vi lidt af, når vi kører fra, eller selvlysende kondomer. Men vi ved, at det er med til at bryde en barriere for samtale, og så kan vi høre på lærerne, når vi snakker med dem bagefter, at det fik sat gang i nogle gode snakke, som de så kan følge op på. Men kan det ikke samtidig være en udfordring at komme i kontakt, eller ikke komme i kontakt, men etablere den her forbindelse til det her publikum, fordi at der måske er så mange tabuer, eller der er så mange, der er bestemte måder, man har seksualundervisning på i dag, som hvor man griner lidt af det, eller man sådan, det ja, hvis det spørger, om det giver mening. Mm. Altså for eksempel sidste år, der var det, at gymnasieelever i hele Danmark, de nedlagde undervisningen for at modtage online seksualundervisning, sex og samfund. De strækkede simpelthen. Og det var, fordi de var vrede over, de ikke får seksualundervisning. Det er ikke lovpligtigt, at man skal have det i gymnasiet. Og som vi siger, når gennemsnitsdebutalderen den er 16,8, så er det jo ikke, når man går i folkeskolen eller grundskolen, at man får seksualundervisning. Og jeg plejer at sige, det er lidt ligesom, at hvis jeg gav jer en instruktion i at bruge mobiltelefon, og så fik I den 3 år senere, så har man lige brug for noget opdatering. Fordi rigtig mange, når de får seksualundervisning, så er det ikke der, hvor de er seksuelt aktive. Man ved faktisk, at seksualundervisning kan være med til at udskyde debut, fordi man finder ud af, at det ikke er alle, der har sex som 13-årige. Så hvis mine venner siger, at de har det, så kan jeg høre, at det mest normalt er faktisk, at man venter lidt, så jeg behøver ikke at have så travlt. Men når man så er seksuelt aktiv, så er det nogle andre spørgsmål, man har. Ja, så bliver det mere levende, eller det bliver mere... Jeg synes faktisk, ja, det er svært at bruge det der kondom, eller hvor skal glidecreme ind, og vil jeg have blowjob, og hvis jeg nu får ondt i kæberne, eller folk, det kommer alle mulige spørgsmål, som er meget rettet mod måske noget teknisk, eller også det her med, at det her nye samtykkelovgivning, der kom for lidt over et år siden, eller andet år siden, hvordan er det ser ud i praksis? At det er vigtigt, at man får snakket med de unge om det, og det er de meget opmærksom på og frustreret over, at der ikke er nogen voksne, eller nogen, som har forstand på det, der kommer ud og underviser dem. Ja, det er lidt for meget op til dem selv at navigere ind i junglen. Og det man ved, det er, at de unge, de har den viden, de har fra sociale medier, og så fra vennerne. Og derfor er det så vigtigt, at når de så også kommer her, sidder sådan en hel gruppe, og vi sidder og laver undervisning med det lykkehjul, jeg har herovre, så hører de jo de samme svar, og man får de her drøftelser, og de kommer med nogle spørgsmål, og så svarer vi på dem. Flere af de frivillige har faktisk også uddannet seksualvejleder, og har rigtig meget erfaring i også, hvordan man laver de her samtaler. Jeg har lavet seksualundervisning selv i de sidste 15 år, så der er næsten ikke nogen spørgsmål, jeg ikke har fået, og alligevel så meget af den viden, jeg har, den har jeg også fra de unge.
fordi de kommer og fortæller ting, de har oplevet, eller film, de har set, eller sexstillinger, de har hørt om, og så spørger jeg sådan, hvordan foregår det ind, og så forklarer de det, og så ved jeg pludselig lidt mere, end jeg vidste før. Så jeg synes også, at altså selvom nu er jeg 55 år, og så kan man sige, så har du da mega gammel i forhold til at lave seksualundervisning. Jamen fordi, at jeg er sammen med unge hele tiden på mit arbejde, sidder jeg og snakker med elever, der går i 8. klasse hver eneste uge, og lytter til, hvad der optager dem, hvad er det, de på nogle YouTube, hvor de ser, hvad er det, de går op i, hvad for noget musik hører de. Og jeg har også været ude og lave kondomkampagne 10 år ude på ungdomsuddannelsen, dengang, at det var noget, der fandtes. Så får man jo en idé om, hvad det er, der fylder i ungdomslivet, som man måske ikke har, hvis man kun tager udgangspunkt i sine egne børn, hvis man har unge, men i alle slags unge. Ja, så også, du har ligesom fingeren på pulsen, kan man sige. Ja, og så også, der er jo nogle unge, der har det rigtig svært, og som er i nogle særlige tilbud. Det er ikke alle, der går på gymnasiet. Nogle går i noget særligt tilrettelagt undervisning. Nogle er helt udenfor og kæmper med at komme ind. Nogle har ikke gået i skole flere år. De kommer også herind og snakker med os. Og vi spørger som regel, hvis de har lyst til at fortælle dem, hvor kommer I fra, hvor I hørt om det her tilbud. Og så fortæller de, at de har gået forbi mange gange, og vi har haft lukket, og nu er det endelig åbent, eller de har faktisk gået i et halvt år og tænkt over, at de vil have ind, og nu kom de så. Så det rygtes også, at det her det er et sted, man kan gå ind og få en snak, og vi har aldrig en løftet pegefinger. Altså, der kan også komme nogen, hvor man tænker, hold da op, det lyder svært, det liv, du har, eller det er mange ting, du er udsat for, men så kan man måske guide dem i, hvor de kan få noget hjælp. Ja. Fordi vi skal ikke være eksperter, men vi skal være nogen, der lytter og kan give gode råd i det omfang, at vi har viden til det, men også til, hvor man kan få hjælp, eller hvor man kan gå hen for andre fællesskaber. Når du snakker med de unge, fornemmer du så, at de mangler nogle referencer, eller mangler nogle sunde rollemodeller i forhold til det her med sex, viden? Ja, det synes jeg. Og jeg kunne jo godt tænke mig, at kondomeriet, og hvis der kom tilsvarende andre steder i andre provinskommuner, kunne have medvirkende til, at de unge synes, det var fedt at bo her. Altså vi fik også på et tidspunkt besøg af en, som var inden for den kunstneriske verden, og vi har mange kultursteder i Holstebro, som havde set vores udstilling i vinduet og kom ind, og havde nogle spørgsmål i forhold til LGBT. Og så tænkte jeg også, hold op, hvis man nu bor i Paris eller Barcelona eller et eller andet sted, og så man er så heldig at komme til Holstebro eller til Struer eller til et andet sted, hvordan skulle man så vide, hvor man kunne finde fællesskab på det område? Så det der med, at jeg kunne fortælle, hvad har vi her, og hvordan? Det var, altså, jeg kunne bare se sådan nogle skuldre, der faldt helt ned. Nå, det var dejligt, fordi... Det var samlet et sted? Ja, jamen, jamen det der med, at vi dog har noget, men som ikke er så synligt. Fordi hvis du bor i Aarhus eller København, jamen så ved man, hvor man kan gå hen. Så er der nogle særlige barer og restaurationer, og der er AIDS-fondet, der er Sex og Samfund, der er LGBT Danmark. Det har vi ikke i Holstebro. Vi har slagteriet, vi har subhuset, vi har nogle steder, hvor der sker nogle ting for alle slags mennesker, eller for dem, som måske er lidt mere normbrydende. Men det her med, at man kan komme ind og snakke i forhold til sin seksualitet, eller det med sex, eller få nogle råd i den retning, det tænker jeg er ret vigtigt. Fordi selvfølgelig kan man ringe til sexlinjen over Sex og Samfund, men de ved ikke, hvad der sker i Holstebro, eller i Struer, eller i Lemvig, eller i Thyborøn. Ja, det var alt for i dag. Vi fortsætter snakken med Kai og Lone i næste uge, så tog hun endelig ind igen. På gensyn. Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du
kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.